Hvor skal de hen i den høje fart? I den høje fart? Jeg kan rock og roll koncert i KB-hallen. Nå, hvorfor cykler de så ikke, så de får lidt motion? Nej, cykler ved de nu bare. Nu må jeg bede om min himmelblå. Ja, det jeg ville spørge dem om, det er, ryger de cigaretter? Jo, tak som byder, tak som byder. Ja, altså, jeg mener, ryger de der nye cigaretter med filter? Med filter? Sig mig, Alina, jeg er en homofil. Nej, det gør de selvfølgelig heller ikke. Ja, så må de have mig undskyldt. Jamen, de også. Ha' en fornøjelig dag. Ja, i lige måde. Undskyld, jeg forstyrrer. Er det en vogn, de har med fra de varme lande? Nej, den har jeg handlet her, skam. Jeg ser, de ryger cigaretter uden filter. Ja, det andet er noget pjank, jo. Ja, det er det jo egentlig. Hvornår begyndte de at ryge? Jeg kom sent i gang. Jeg fik først en pibe af min mor, da jeg blev konfirmeret. Men ind imellem, der røg jeg da nogle af hendes cirutter. Så det er jo mægtigt, jo. Ja, det er det. Ryger deres mor stadig? Nej, hun er død. Nå, på grund af rygning? Nej, på grund af cancer i lungerne. Ja. Jamen, fortsat god rygeløs. Jo, tak til de her. Ja, farvel de. Undskyld, må jeg forstyrre dem et øjeblik? Ja, hvis det går lidt kvik, jeg er på vej ned for at handle et sigtebrød. Ja, jeg vil spørge dem, om ikke de er bange for at blive afhængige af alle cigaretterne der. Afhængige af, det vil da være dejligt. Det er sådan en hyggelig adspredelse at ryge en cigaret. Ja, men er de ikke bange for at genere deres medmennesker med al røgen? Nej, der skal man så lukke også ryger ind i et rum for os selv. Altså, jeg ved ikke, hvad det er, der sker. Det ender vel også med, at det bliver hastighedsbegrænsninger på de danske veje. Ja, det vil være fjollet. Ja, ikke sandt. Ja. Dyrker de nogen form for motion? Nej, jeg er ateist. Nej, altså, jeg mener, spiller de nogen sport? Nej, men jeg jogger da i spinat, men så får man jo lidt motion den vej, ikke sandt? Ja. Apropos spinat, altså, får de deres vitaminer? Vitaminer, visse vasse. Lidt brun sovs og lidt kiksekage, så har man noget at stå imod med. Ja, det er også rigtigt. Ja. Tak skal de have, og god udvendig. Jo, tak skal de have. Undskyld, jeg har sikkert en fin lampet, de der har, hvad? Ja, tak skal de ellers have. Jeg har også lige været nede og købt ned i boligmagasinet. Ja. Har de aldrig overvejet at holde op med at ryge de der cigaretter? Nej, hvorfor skulle jeg dog det? Jamen, har de aldrig haft gener af det? Nej, ved de hvad, altså. Jeg vil sige, efter jeg begyndte at ryge de nye cigaretter fra tobakskompaniet, dem med filter, ja, så har jeg næsten ikke haft nogen gener. Førhen har jeg dog hostet en hel del blod op, ikke sandt? Men nu er der næsten ikke noget tilbage. Det var da godt, ja. Ja, for der er jo de, der mener, at det er sundhedsskadeligt at ryge. Ja, men det er jo også helt fjollet, ikke sandt? Jo, det er. Kunne de forestille mig, at man begyndte at advare mod tobakken? Nej, ved du hvad, nu bliver det virkelig for fjollet. Så ville de måske foreslå mig, at man skulle sætte advarslerne direkte på cigaretpakkerne. Nej, det er selvfølgelig også fjollet. Nej, rygning er fuldstændig uskadelig. Se blot vores yndige prinsesse Margrethe, hun er et glimrende eksempel, ikke sandt? Ja, det er også rigtigt. Men held og lykke, de har god vind. Undskyld, men kommer de fra statsradiofonien? Ja, for der er ikke andre, men god vind, de. Nå ja.